Det næste forskningsråd, det er DFF Samfund og Erhverv. Det er Søren Særslev, der gerne vil præsentere den næste oplægsholder. Velkommen til. Mange tak. Jeg synes, det var helt fantastisk at høre om, hvordan man med tungens eller tankens kraft endda kan styre teknologi, og på den måde give folk førligheden tilbage. Nu skal vi høre om et andet aspekt af forholdet mellem teknologi og menneske, og faktisk det modsatte, nemlig hvordan teknologi kan styre mennesker. Det vi skal høre om, det er, hvordan kunstig intelligens kan bruges til at træffe juridiske afgørelser i den offentlige forvaltning. Og altså, kunstig intelligens er jo et effektivt redskab, som kan gøre, at vi kan træffe bedre beslutninger og mere effektive beslutninger, hurtige beslutninger. Men det er også klart, at juridiske afgørelser, de er rigtig vanskelige og komplekse. De involverer rigtig mange ting. Der er sagens faktum, der er de juridiske regler, men der er også menneskelige hensyn, der er pragmatisme, der er skøn. Juridiske afgørelser skaber i et vist omfang også politik, der er etiske aspekter af det også. Så når man tænker på, hvad der sker, når computere træffer afgørelser om mennesker, så hvis man godt kan lide at se science fiction film, så kan man godt blive en lille smule skræmt. Det kan jo ende helt galt, ved jeg i hvert fald, fra Stanley Kubrick. Så spørgsmålet er, tør vi lægge den slags afgørende afgørelser om borgers skæbne i computerens hænder? Det har vi brug for mere viden om. Og det vil Henrik Palmer Olsen gøre os klogere på. Henrik Palmer Olsen, han er professor og doktor jur. Han er medstifter af Danmarks første juridiske grundforskningscenter, ICORTS. Og han er også prodekan for forskning på det juridiske fakultet i København. Og han har fået en bevilling fra DFF under de tematiske midler til et forskningsprojekt med titlen Public Administration and Computational Transparency in Algorithms. Jeg har læst din ansøgning, vi har bedømt den, vi synes den var fremragende. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du har på hjerte. Værsgo. Ja, her bevæger vi os ind i det tværvidenskabelige felt, som David i morges karakteriserer som den vanskelige del af tværvidenskaben, nemlig den meget lange afstand, der er mellem det, som man kunne kalde for samfundsvidenskaben, de tørre videnskaber, og så over imod de våde videnskaber og datalogien. Så hvordan i alverden kan man få den vanvittige idé at forestille sig, at man kan bruge datalogiske instrumenter til at træffe juridiske afgørelser med? Og for at forklare, hvor den idé kommer fra, så er det nødvendigt lige at give lidt baggrund. Og her vil jeg starte med at citere en af de helt store samfundsvidenskabelige forskere, nemlig Max Weber, der har det her citat. The fully developed bureaucratic apparatus compares with other organizations exactly as does the machine with the non-mechanical modes of production. Max Weber opstillede jo som bekendt en idealtype for den bureaukratiske organisering af offentlige myndigheder, en hierarkisk organisation, klart afgrænset, veldefinerede kompetenceområder, en klar og fast arbejdsdeling, både for den bureaukratiske organisation som helhed, men også for de enkelte individers opgaver i organisationen, regelmæssig og kontinuerlig udførelse af opgaver, og alle afgørelser og kompetencer er klart defineret og beskrevet gennem på forhånd opstillede regler for deres udførelse. Så Weber sammenligner bureaukratiet med den teknologisk udviklede industriproduktion. Bureaukratiet som organisationsform er designet til at håndtere offentlig sagsadministration i den moderne stat, hvor der lægges vægt på, at en stor sagsmængde håndteres effektivt og på en ensartet måde. Og Danmark er jo som bekendt en af de største offentlige sektorer i verden, og der er en meget, meget stor sagsmængde, der bliver afgjort tusindvis af afgørelser hver evig eneste dag. Af samme grund så er også indførelsen af det, man kunne kalde for maskinel sagsbehandling, og det, der i det daglige omtales som kunstig intelligens, et oplagt skridt at tage. Og det er der altså andre, der har fået den idé før, nemlig vores politiske partier. Der er sådan set vedtaget en politisk aftale. Den blev vedtaget tilbage i 2017, og trådt i kraft fra med 2018, hvor der skal være digitaliseringsklar lovgivning. Den politiske aftale indebærer, at der ved gennemførelse af ny lovgivning skal ske en vurdering af, om loven er, som det hedder, digitaliseringsklar. Partierne er enige om, at ny lovgivning skal være digitaliseringsklar for at imødekomme dette mål, så partierne så er blevet enige om en række principper, og et af de syv principper, som de har vedtaget, er, at man skal kunne muliggøre automatisk sagsbehandling. Digitaliseringsklar lovgivning skal sikre, at administrationen af lovgivningen kan ske helt eller delvist digitalt, under hensyntagen selvfølgelig til borgernes og virksomhedernes retssikkerhed. Det er målet at muliggøre automatisering,
ved at anvende objektive kriterier, hvor det giver mening, og at sikre rum for at udøve skøn i det tilfælde, hvor det er fagligt relevant. Men man kan selvfølgelig stille sig selv spørgsmålet, hvor realistisk er det egentlig, at algoritmer kan træffe beslutninger i offentlig sagsbehandling. Der er faktisk lavet noget forskning på området. Jeg har taget et par eksempler med, som kan vise lidt om, hvad status er på det. Jeg har taget 2 eksempler med. Det første, begge eksempler handler om, hvordan man gennem maskinlæring kan træne algoritmer til at lære bestemmelserne i lovgivning eller i juridiske tekster. Og det første eksempel, det er et forskningsprojekt, som er et år gammelt, hvor at nogle dataloger, de trænede en algoritme på afgørelser fra den europæiske menneskerettighedsdomstol. De havde et datasæt, som de delte op. Det er helt den klassiske fremgangsmåde. Så tog de og trænede en algoritme op på noget af datasættet. Bagefter tog de så den anden del af datasættet og fjernede afgørelserne. Og så skulle man så teste selvfølgelig, i hvilket omfang algoritmen havde lært at træffe den rigtige afgørelse. Og der var altså en hit rate, som vi kan se her, på 79%. Og man kan sige, hvis man bare slår platter på, så er det her 60%. Det ligger sådan set ganske pænt. Endnu bedre gik det året efter i det andet forsøg. Det handlede om, at man satte henholdsvis nogle jurister på den ene side, og på den anden side satte man et algoritmisk system til at læse og gennemgå nogle kommercielle fortrolighedsaftaler. Formålet var at finde problematisk juridisk indhold i de her fortrolighedsaftaler. Og herover kan I se resultatet af det. I 94% af tilfældene lykkedes altså algoritmen at finde de her problematiske klausuler i de her fortrolighedsaftaler, og kun i 85% af tilfældene lykkedes det for juristerne, som et gennemsnit. Her kan I se, den bedste jurist var lige så god som algoritmen, men der var altså nogen, der lå helt ned på 67%. Og der var selvfølgelig også betydelig forskel på, hvor hurtigt de løste opgaven. Så der er altså håb derude, men. Det her ser vi så, hvad der sker i virkelighedens verden. Det er meget godt med den her intelligens, men når man skal implementere den i virkelighedens verden, så er der nogle udfordringer. Desværre ser det ud til, at de IT-systemer her, der ender med at finde vej til den virkelige verdens forvaltningsmyndigheder, ikke lever helt op til de forventninger, som er opbygget igennem forskningen. Og IFI er jo blot en blandt mange skandaler, hvor der er opbygget IT-systemer for millioner af kroner, som efterfølgende har vist sig ikke at fungere. Det har måske skortet lidt på tværvidenskabelig indsigt, kan man sige, i nogle af de her programmer. Der har måske været for mange dataloger og for få jurister ind over udviklingen af systemer. Derfor er jeg i særdeleshed glad for, at jeg som jurist har fået den her bevilling til det her forskningsprojekt. Så forhåbentlig kan vi få lidt mere juridisk, kan man sige, rytme ind i de her algoritmer. Og jeg vil slutte af med lige at præsentere en model, og her afslører jeg også mig selv. I kan godt se, at jeg er jurist, ikke? Det her det er lavet i et Word-dokument. Jeg trykker på mellemrumstasterne for at få det til at passe. Det er ikke altså godt. De andre har lavet. Men ikke desto mindre, så skulle det gerne være nogenlunde retvisende. Det, som vi har forsøgt at lave her, er en model, jeg skal sige, jeg arbejder sammen med Thomas Hildebrandt, som er professor på Datalogisk Institut på Københavns Universitet. Og her har vi lavet en lille model for, hvordan man kan simulere eller forstå brugen af kunstig intelligens i offentlig sagsbehandling. Vi arbejder altså med det, vi kalder for hybrid sagsbehandling. Det er klart, der er også et element i det, som kunne være fuldautomatiseret sagsbehandling. Men vores udgangspunkt er altså den hybride løsning. Vores antagelse er, kort fortalt, at der ikke er nogen quick fixes. Det er jo det, man tit hører om, og det er det, man tit håber på. Det er desværre også det, der alt for tit bliver investeret i. Men vores opfattelse er, at man kan ikke bygge gode og holdbare IT-systemer ved blot at indkøbe den nyeste og smarteste teknologi af et af de store teknologivirksomheder. Man bliver nødt til at udvikle en model for indfasning af teknologien i den eksisterende praksis og at tilpasse teknologien til den eksisterende praksis og til eksisterende principper for lovlig forvaltning. Det er med andre ord ikke retten, der skal tilpasse sig algoritmerne, men algoritmerne, der skal tilpasse sig vores retspraksis. Vi fokuserer som sagt på hybrid sagsbehandling, det vil sige sagsbehandling, hvor IT-systemer producerer mere eller mindre færdige udkast til afgørelser,
som så efterfølgende kvalitetssikres af menneskelige sagsbehandlere. På den måde optimerer man effektivisering af forvaltningen, uden at give helt afkald på den juridiske dømmekraft. Og vi fokuserer på dynamiske IT-systemer, der kan justeres også efter, at de er blevet bygget. Og det er Thomas Hildebrandt sin særlige ekspertise at kunne konstruere dem. Og endelig har vi udviklet en idé, det vil jeg sige afslutningsvis, omkring det, vi kalder for en såkaldt administrativ Turing-test. Den berømte engelske matematiker og datalog Alan Turing, kender I jo sikkert alle sammen, at han havde den her idé til et eksperiment, som kunne vise, om IT-systemet havde udviklet intelligens, altså kunstig intelligens. Man gemte en computer bag et ene rum, et menneske bag et andet rum, og så stillede man nogle spørgsmål gennem en computerskærm, og så svarede henholdsvis algoritmen og mennesket nogle spørgsmål. Og hvis ikke man som menneske kunne identificere, om det var mennesket, hvem der var, i hvert fald et rum mennesket var, eller hvor computeret var, så måtte computeren have udviklet intelligens, fordi så kunne den jo svare på samme niveau som mennesker. Og det er den tankegang, vi har forsøgt at implementere her. Altså hvor vi i løbet af sådan en anden sagsgang laver udkast til afgørelser, der har man både i en indledende fase algoritmisk sagsbehandling og manuel sagsbehandling i en jurist. Og når man så kommer herover, så har man altså her det, der hedder både algoritmisk og manuel, hvor en for eksempel kontorchef skal se de to afgørelser over for hinanden, og skal på det grundlag træffe beslutning om, hvilken af de to afgørelser i den konkrete sag, som kontorchefen vil gå videre med. Så man kan sige, først når det lykkes at kan man sige, producere algoritmisk sagsbehandling, som er på så højt niveau, at kontorchefen ikke kan kende forskel på, om det er Jens nede ad gangen, der har lavet det, eller det er computeren, der har lavet udkastet, så kan man sige, så er man ved at være der. Og så har vi nogle yderligere kan man sige, overvejelser om nødvendigheden af løbende at også have et parallelt spor af ren manuel sagsbehandling, for at sikre, at de her algoritmer løbende er tilstrækkeligt friske. Altså der skal simpelthen nye menneskeskabte afgørelser ind i systemet, for at sikre, at man ikke får det her såkaldte negative feedback ind. Og når det her lykkes, så skulle det gerne betyde, at vi får en mere effektiv offentlig forvaltning, og dermed også nogle flere penge til f.eks. socio-medarbejdere, som ministeren var inde på her tidligere. Yes. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig om, hvor du ser potentialerne i den offentlige forvaltning. Altså, nu har vi siddet i de fem råd i går og haft en ret lang dag, og vi har truffet rigtig mange beslutninger om ansøgninger. Jeg kan afsløre, at det tog mere end de 26 sekunder, som du havde på en slide her. Sådan, kan man sige, med din juridiske ekspertise, hvilke typer af afgørelser i den offentlige forvaltning vil du vurdere, der er særligt på stort potentiale for, kan blive bedre med kunstig intelligens? Altså, gælder det for eksempel forskningsråd eller... Og hvis vi havde brugt det, så havde fået en bevilling. Nej, det havde jeg nok ikke. men man kan sige, altså det er jo hovedsageligt de særlige rutinepræget afgørelser. Altså der, hvor der er en meget stor afgørelsesmængde, og hvor afgørelserne i meget høj grad ligner hinanden. Jeg ser ikke et potentiale for, at det her kan blive brugt til meget kan man sige, avanceret juridisk sagsbehandling, som man har det i for eksempel domstolene. Men derimod inden for de områder, hvor der er en meget høj grad af rutinepræget sagsbehandling. Og det er der også rigtig meget af i kommunerne på velfærdsområdet. Man kunne forestille sig det også for eksempel i forbindelse med miljøgodkendelser og andre fødevarekontroller osv. Der er rigtig mange områder, hvor der er meget stort løbende antal afgørelser. Og hvor der også ligger en stor mængde af afgørelser, som man kan træne en algoritme på. Og det er der, hvor jeg ser det helt store potentiale. Det synes jeg er utroligt interessant, men det rejser nogle spørgsmål, synes jeg, for hvis vi nu tager en type afgørelse, som der bliver truffet virkelig mange af, og hvor man godt kan træne algoritme, for eksempel om en borger skal have kontanthjælp, så er der jo tale om en afgørelse, som er helt afgørende for en borger. Ja. Og det kan også godt være, at det kan lade sig gøre at lave en algoritme, der vil kunne træffe virkelig gode afgørelser med høj kvalitet. Men hvis jeg nu var borger og fik et afslag, så ville det da betyde noget for mig, at jeg vidste, hvem der har skylden for den afgørelse. Og at jeg vidste, hvem der var ansvarlig. Og at jeg vidste, hvem jeg kunne klage til. Så jeg tænker, at det her det har nogle implikationer for borgernes tillid til systemet. Det har vel også betydning for, hvem man kan holde ansvarlig.
hvad man kan brokke sig til. Altså jeg forestiller mig for eksempel, at hvis det er et system, der er udviklet af DSLO'er, så er det jo ikke sikkert, at de er i kommunen og afgør dem i træk på. Så jeg vil gerne høre dine tanker om den slags problemstillinger. Det er et rigtig godt spørgsmål. Heldigvis så har vi også tænkt forskning i det spørgsmål ind i vores forskningsprojekt. Fordi vi har nemlig et element af forskningsprojektet, der netop handler om tillid til offentlige institutioner. Men for kort at svare på de spørgsmål, så kan vi sige, det er selvfølgelig institutionen, der er ansvarlig. Det er ikke computerprogrammet, det er institutionen, og det vil sige, at det er lederen af institutionen, der har ansvaret for afgørelsen. Og selvfølgelig skal man kunne klage, som man altid har kunnet. Det vil fortsat være muligt. Og som sagt, det vi lægger op til, særligt selvfølgelig den her type af sager, hvor der er så meget på spil, så er det jo den hybride sagsbehandling. Det vil sige, at den sidste ende er der altså også en menneske, der træffer afgørelsen. Men de indledende faser af sagsbehandling, og der hvor man kan man sige, laver udkastene til afgørelsen. Det er der, hvor man kan sætte ind. Det kan være meget omkostningstungt, og der kan være en stor effektivitetsgevinst ved at bruge maskinel sagsbehandling i den del af det, og samtidig sikre det færdige spil. Det kan man så sagtens lave modeller for. Så var der, hvis jeg skal sige lidt omkring det her spørgsmål om tillid, altså der har vi jo bygget sådan et lille element af citizen science ind i vores forskningsprojekt. Fordi det, som er tankegangen, det er sådan set at lave et eksperiment. Min med-PI, Thomas Hildebrand, som sagt, har også nogle andre forskningsprojekter. Så vi har kontakter til offentlige myndigheder i forvejen, både kommuner og styrelser, som vi samarbejder med. Og som også er i gang med at afprøve nogle af de her nye systemer. Og der vil vi simpelthen gå ud og lave interviews med borgere omkring, hvordan de oplever og være genstand for den her type af afgørelser. Vi vil også lave interviews med sagsbehandlere om, hvordan de oplever at skulle arbejde sammen med maskinerne. Så jeg tror, at det er noget, det kommer helt sikkert til at se mere til, og det er bare vigtigt, synes jeg, at vi får bragt den her forskning på banen, så det bliver gjort på en ordentlig og god måde. Og det er jeg rigtig glad for, at du vil undersøge sammen med dine kolleger. Til sidst så kan jeg godt tænke mig at spørge dig, fordi du nævnte jo i dit oplæg her, at altså det her det er jo noget, som politikerne allerede er begyndt at tænke over. For eksempel skal lovgivningen være digitaliseringsklar. Så det, der jo virkelig ligger i det er, at fordi at vi kan se, at vi har tekniske muligheder for at træffe effektive beslutninger, så bliver lovgivningen lidt anderledes. Ja. Er det noget, som I har gjort nogle tanker om? Er der noget, der kunne være hensigtsmæssigt? Er der noget, der måske er en farlig vej at gå? Lige præcis den del har vi ikke gået ind i faktisk i vores projekt. Det er stadigvæk et meget vigtigt spørgsmål. Det er også en overvejelse, der ligger i selve det her dokument omkring digitaliseret klar lovgivning. Altså der er stadigvæk de grundlæggende forvaltningsretlige principper, der skal stadigvæk håndhæves. Og hvor, altså man siger, hvis vi lægger en linje, så er det jeg sagde også i mit oplæg. Det er teknologien, der skal tilpasses mennesker, og ikke mennesker, der skal tilpasses til teknologien. Og det gælder sådan set også på det her niveau. Altså, vi skal ikke slække på nogen af vores retssikkerhedskrav, bare for at implementere en teknologi. Vi skal holde kvalitetsniveauet i vores offentlige forvaltning. Det må vi ikke give slip på. Så det er måske det, jeg allerbedst skal sige om det. Tusind tak skal du have, og jeg glæder mig rigtig meget til at følge jeres projekt og se resultaterne af det. Tak.